Hej, her får du interviewet med skønne Susanne, som taler om netop det her med, hvordan hun har lært at komme ind til kernen af sig selv, og hvordan hun faktisk bruger det så meget, så det er blevet en del af hendes hverdag. Og jeg skulle til at sige hvert øjeblik i hendes liv. Lyt med her. Hej Susanne, og fedt at du gerne vil være med her til Gudinde-temaet. Du er jo med, fordi at du har kraftkvinden.dk og beskæftiger dig med sådan noget som vildkvindedans. Og jeg ved, at du også er en meget kreativ kvinde, og både spiller musik og maler. Men det jeg egentlig rigtig gerne ville høre om, det var, hvad inspirerede dig til det her med at starte den her vildkvindedans og arbejde med kvinden? Jamen, hvis jeg må fortælle først om Kraftkvinden som opstart, for det giver meget god mening. Vildkvindedansen, den er kommet her det sidste års tid. Men Kraftkvinden, den kom fordi, at jeg har altid været kreativ, men jeg kom til et punkt, hvor jeg ligesom ikke kunne komme igennem noget mørke. Der blev ved med at være sådan nogle dage, hvor jeg bare forsvandt ned i et eller andet hul. Og ikke rigtig kunne finde ud, så jeg manglede på en eller anden måde at finde styrken i mig selv. Og virkelig tro på den. Den svingede meget, synes jeg. Og så var det ligesom, at efter jeg stiftede bekendtskab med shamanismen, så gik jeg mig sådan en tur ud i skoven med en intention om at finde min kraft. Og da jeg gik den tur og mødte de forskellige symboler, så kom jeg til allersidst, og fandt jeg sådan en vandrestav, hvor jeg virkelig følte, at med den her vandrestav, der kunne jeg gå i verden. Der havde jeg ligesom en kraft med mig og en partner. Så jeg begyndte at lege med ordet kraft og kvinde og kraftkvinde, og så begyndte jeg at bruge det navn som en del af mig selv, som jeg kunne kommunikere med. Så for eksempel sådan en helt almindelig situation som i hjemmet med børnene, og der er konflikter og alt muligt, så kunne jeg nogle gange blive så vred, at jeg ikke vidste, hvad jeg skulle gøre mig selv, eller vidste, hvordan jeg skulle handle i en situation. Og så kunne jeg simpelthen gå ud i min have og sætte mig ved et træ, og så prøve at snakke til hende, altså som en del af mig selv, som jeg vidste ville stå i den der styrke, og jeg kunne forestille mig, at hun stod der med den der vandrestav. Ikke? Ja. Så du var den vrede, der talte til den vise, eller den stærke? Ja, jeg var sådan frustreret, ikke? Altså jeg kunne godt mærke, at der kom en vrede op, eller der kom en tvivl op, eller der kom bare sådan en følelse af ikke at være i mit center, eller ikke at være sådan centreret. Så når jeg snakkede med hende, jeg kunne skrive til hende, eller jeg kunne bare sætte mig ud og prøve at finde hende, eller jeg kunne tegne til hende, eller på alle mulige kreative måder at kontakte hende. Og så startede det på den måde som værende en personlig dialog med mig selv. Og så startede jeg med at lave en blog, bare for at dele ud af det, og være i proces med det, og ligesom stå ved hende, ikke? Som kraften. For jeg synes, det var svært i sådan det her med at spejle sig i andre kvinder. Jo, der var succesfulde kvinder, dem kunne jeg godt finde. Men jeg havde svært ved at finde kraftfulde kvinder, som stod i deres kraft. Så jeg tænkte, så må jeg bare begynde at dele ud, og så må jeg se, hvordan det udvikler sig. Og så gik der et års tid med den blog, indtil jeg besluttede, at nu ville jeg starte en virksomhed, og nu ville jeg prøve at lave nogle tilbud, hvor jeg kunne hjælpe andre kvinder. Så det var starten på hende. Ikke? Ja, med den viden og med den kontakt til din vise kvinde, til hende, som du egentlig, som jeg forstår det, blev inspireret af ved at interessere dig for shamanisme og naturen. Fedt. Præcis. Altså jeg har jo, det med at arbejde kreativt og arbejde med intuition, det er ligesom også, det er lidt af det samme, men shamanismen satte på en eller anden måde, den gav nogle værktøjer til, og nogle symboler til at forstå sig selv på en anden måde, og se mig selv i kontakt med naturen, og i den der dialog, der er, så jeg tror, at det var meget gennem naturen, jeg fandt kraften, end det var at spejle mig i andre kvinder, faktisk. Ja. Fedt. Og så vender du den også hjem, ikke? Jo. Ja, nogle gange, hvis man spejler sig i andre kvinder, så kan man godt komme til at sammenligne, og i stedet for at finde ind til den der indre kraft. Fedt. Ja, lige præcis. Jeg kunne godt tænke mig at høre dig, om for dig, om det har noget med den feminine energi eller kraft at gøre, eller om det, eller hvordan du ser på den feminine energi. Har det noget med det her at gøre i det hele taget? Jamen, jeg har godt tænkt over det. Altså for mig er det jo bare, fordi jeg er en kvinde, kan man sige. Yeah. Det, som jeg synes er specifikt feminin måske, det er, at vi er ret gode til at mærke vores følelser som regel. Vi er ret gode til
at mærke, at vi har mange forskellige følelser. Vi er meget følsomme som sådan. Så jeg ser det som en styrke som kvinde, at vi har kontakt til vores følelser. Og når vi så kan gå i dialog med dem, så bliver de jo vores kammerater, nogen vi kan spare med, i stedet for bare at være overvældende og komme ind over os på den måde. Men den måde, jeg har arbejdet med det sidste års tid, har været, der har kræftkvinden ligesom delt sig op i de forskellige chakras, så det med at arbejde med chakras også, og shamanisme, har gjort, at jeg ligesom har kunne se de forskellige energier, de forskellige dele af mig, sådan bredt ud over farvespektret, kan man sige. Og der kommer der også en maskulin energi ind i nogle af energierne. Så nu synes jeg mere, at jeg favner begge dele. Ikke? Men hvordan kommer den maskuline ind? Er det som en form for balance, eller hvordan bruger du specifikt den maskuline energi til noget? Men det er ret nyt, at jeg sætter det ord på, for det er... Jeg har mere sådan bare fornemmet det som om, at når jeg føler mig i balance, så er det, når jeg både omfavner det mørke og det lyse, altså alle kontraster, alle dualiteter, at jeg selv er aktiv, og jeg også er passiv, og jeg giver mig selv lov til at være det hele. Og det tror jeg også, man kan oversætte til at være maskulin og feminin. For mig er det, det er lidt det samme, om det er. Og i chakrasarbejde har det været meget sådan min solar plexus, der har været meget handlekraftig og meget udad energi. Og så det er det, der er maskulin, handling og udadvendt. Det er sådan, sådan har jeg følt det, Sådan har jeg følt det. Og det har kunne være fedt at samtidig føle mig feminin og handlekraftig. Fordi jeg har følt mig handlekraftig på en anden slags måde. Altså det er ligesom, jeg har fundet... altså hvor jeg på en eller anden måde hviler i min krop. Det er som om, at når min handlekraft kommer ud fra en fysisk ting, eller en kropskontakt, i stedet for at det bare kun er hovedet, der planlægger en eller anden strategi. Så føler jeg mig centreret. Jeg ved ikke, om det er specielt feminin eller maskulin faktisk. Men, nu har du fortalt en masse om det, men jeg skal høre, bruger du den her kraft? Jeg ved, du hjælper andre kvinder med at finde ind til deres kraft, men bruger du den selv i dit liv? Sådan lidt mere konkret i nogle situationer? Ja, helt sikkert. Altså jeg bruger det rigtig meget. Jeg arbejder jo som sagt både med shamanisme og med det kreative, og så med de her chakras. Og chakraerne er blevet mere og mere nogle guides, som jeg kontakter hver dag. Måske ikke med alle sammen, men måske er det bare en specifik, som jeg kontakter. Så jeg deler det faktisk ud på ugens løb, sådan så jeg i løbet af en uge har fået kontakt med alle de 7 hovedchakras, for igen at hjælpe mig selv til at opnå balancen. Fordi ellers så kan jeg hurtigt måske blive forelsket i den, der fungerer bedst, eller sådan, hvis du forstår. Ikke? Så er det meget, jeg har super meget kontakt med tredje øje og visioner og magi og sådan noget. Ikke? Men hvis jeg kun er deroppe i visionerne, så når jeg ikke ned i fysikken, ned i fundamentet, og mit hus kommer til at blive fuldstændig rodet, og pengesituationen, og alting, de kommer til at flyde. Ikke? Så jeg prøver at sende dem alle sammen lidt kærlighed, sådan jævnligt. Det er den måde, jeg opnår det på. Må jeg tage fat i sådan et virkelig konkret emne, som nu, når jeg skal interviewe dig inden interviewet, og jeg er sådan lidt nervøs, og hvordan kommer det til at gå, og så videre. Hvordan kunne jeg så, har du måske et bud på, hvordan jeg konkret kunne bruge det? For mig til forberedelse for det her interview, der var det vigtigt, at jeg ikke skulle en masse andre ting. Nu er det jo et formiddagsinterview, så det er jo også ret fedt, at der ikke er en masse andet på agendaen, kan man sige. Så jeg satte mig ned med, jeg sørgede for, at jeg havde fået luftet ud i hele mit hus, og jeg følte ligesom, at der var kommet ny energi ind. Jeg har været ude i min have, og lige se på rådyrene, der sprang rundt i skoven, og sådan lige været ude og fornemme efteråret. Og så har jeg lige danset lidt faktisk, fordi at det var noget af det, vi måske skulle snakke om. Så tænkte jeg, så er det bare noget med at kunne være i min krop og lige mærke, at det er helt rigtigt, at jeg står inden for det, at det er mig. Det er virkelig vigtigt, synes jeg. Det skal føles godt. Det føles godt, det skal føles rigtigt, og det skal være noget, man selv gør. Ikke? Det, man formidler, det skal man også selv. Så det der med, hvis jeg nu var rigtig nervøs, og jeg ikke kunne finde ro,
så kunne jeg måske også, oven i alle de ting, som virker for dig, så kunne jeg måske også, du talte om, at du virkelig kontakter din indre kvinde og taler med hende. Tror du også, det kunne hjælpe mig måske? Ja, helt sikkert. Og det behøver ikke at være den store pakke med alle 7 chakras, og hvor bruger de, og hvordan gør man. Altså sådan som jeg startede med kræftkvinden, det var jo bare at snakke med en indre stemme. Eller ligesom den stærke side ind. Men man kan godt føle, det synes jeg, der er mange i hvert fald, der formulerer. De føler, de har flere forskellige stemmer, de kontakter. Og når de er i tvivl om ting, så er det som regel et eller andet med, at der er en, der er lidt bange, og så er der en, der ikke er bange. Eller der er en, der tror på det, de har gang i. Ja. Så det kan være helt enkelt bare at skrive. Altså jeg skriver rigtig mange notesbøger fulde med samtaler med mit indre. Så det synes jeg er, hvis man er nervøs og ikke ved, hvordan man får roen, så kan man bare spørge. Ja. Det er simpelthen så enkelt, ikke også? Og det lærte vi også på shamanismekurserne. Spørg åndefælderne, spørg dyrevennerne, spørg... Altså bare luk øjnene, og så spørg. Ja, bare luk øjnene. Eller sæt dig ned, tag din notesbog, og så skriv. Du kan jo også lave den der simple øvelse, hvor du skriver med din højre hånd et spørgsmål, og så med din venstre hånd. Så svarer du. Ej. Sådan helt ubevidst. Prøv at lade være med at censurere noget som helst, der kommer ud. Det kan godt være, det lyder måske i starten som noget mærkeligt noget. Men der kommer måske et eller andet ud til dig. Altså det er en træningssag, ikke? Selvfølgelig, hvor nemt det flyder ud, og hvor hurtigt man kan få kontakten. Ja. Men ja, den måde at arbejde på, kender jeg sådan lidt. Jeg har ikke lige prøvet de specifikke øvelser der, men jeg har engang arbejdet meget med, hvor jeg sådan var meget, kendte ikke min retning, og hvad skulle jeg? Så gjorde jeg meget det, at jeg sådan spurgte til noget, og så lukkede jeg øjnene, og så tegnede jeg bare i min notesbog. Yeah. Og så jeg, hvad det var, og så og så vendte jeg det om på alle led, ikke? Og så fordi det taler jo til mig. Yeah. Min underbevidsthed kan tale til mig på den måde, hvis man er helt vildt dårlig til at lytte, så kunne det være en måde at kommunikere på. Ja, helt præcis. Og jeg synes, de alle sammen bidrager. Altså, jeg tror bare, det handler om at finde den rigtige, den mest naturlige vej for en selv. Ja. Det kunne være tegningen. Nogle de vil blokere helt, bare sætte blyanten på papiret, ikke? Eller nogen vil det være dansen, og nogle vil det være at gå en tur i naturen, det også, eller bare stå og vaske op. Altså nogle gange skal der bare et ryg ud af situationen, nogle andre omgivelser til, og noget, til at det ligesom, der kommer en fornemmelse. Men det kan også være at tale til det, der er nervøst, eller det, der er det, man er bange for. Sige, hvad er du for en? Altså, hvorfor er du bange? Og lad det tale, det synes jeg er også meget. Giv den opmærksomhed, giv den lidt kærlighed. Ja, lige præcis, for det er også en del af os. Det er bare noget, som har været gemt i noget mørke, så vi ikke helt ved, hvad det er, og det bliver vi bange for det, ikke? Ja. Fedt. Har du lyst til at fortælle lidt om dansen? Ja, det vil jeg rigtig gerne. Fordi det er også i år, det startede op, hvor jeg bare faktisk skrev, jamen det var sådan en intention, det var fordi jeg havde et brændende ønske om at danse noget mere, og jeg danser i min stue og har gjort det længe, men følte, der må være nogle flere, der bare synes, det er fedt at danse frit, og ikke have nogen koreografi, og bare svømme ind i nuet i dansen. Så skrev jeg på Facebook, om der var nogen, der var interesseret, så væltede det ind med alle mulige kvinder, der begyndte at skrive andres veninders navne og tagge hinanden, og til sidst så tror jeg, vi var 50 interesserede lige pludselig på meget kort tid. Så det var sådan en wow. Fedt. Der er virkelig et behov for, at kvinder får et rum. Kun for kvinder, hvor de kan få lov til at rejse indad og udad. Altså den der dialog med sig selv som kvinde. Ikke? Ja. Og så startede vi det op i, jeg tror den første dansedag var i maj måned. Fordi jeg fik kontakt til en sød kvinde, der tilbød lokaler i Roskilde, som er så smukke. Og virkelig bare det at komme ind i det rum. Højt, lyst, lækkert rum med fritlagte bjælker, trægulve og en Buddha og nogle lyser. Og det hele er bare så lækkert. Ikke? Man føler, man netop træder ind i et feminint rum i sig selv. Og så opleve at danse i sig selv, men samtidig på en eller anden måde være sammen med de andre. Det var helt fantastisk. Lækkert at opleve. Og igen som alt andet, er det jo også en proces, at jo mere vi gør det, jo mere føles det naturligt, jo mere kan vi give slip og i flow med, hvad der kommer af bevægelser, fordi det i sig selv er jo også en rejse, at vi kan mange mennesker har meget stillesiddende arbejde, selvfølgelig ikke alle, men der er rigtig mange, der sidder med meget ved computeren, ikke? Så det der med lige at møde sin krop igen, og hvordan vil den udtrykke sig?
i dag? Hvad kommer der ud? Har jeg mest brug for at danse på gulvet, mens jeg ruller rundt? Eller har jeg brug for at råbe til himlen og hyle og hoppe rundt? Det er jo at give sig selv lov til netop at favne det også, ikke? Den dag det er, den dag man danser, hvordan har jeg brug for det? I et rum med andre kvinder, som man også giver plads til at gøre, hvad de har brug for. Det er ret unikt, fordi du bliver også testet på, om du kan være i dit center, altså om du kan være i dig selv, og du ikke hopper over i de andres rejse og siger, jeg vil bare gerne hoppe som hende derovre, eller jeg vil bare så gerne kunne danse så sensuelt som hende derovre. Ja, hvad så hvis man ikke kan det, være i sit center? Hvad så hvis man bliver ved med at synes det er ubehageligt, fordi man bliver ved med at sammenligne sig med alle andre? Men så har man jo to muligheder, enten så kan man bare være i det, og så give sig kan selv lov til det? Ja, give sig selv lov til at være i det, simpelthen bare. Blive ved med at prøve at trække vejret dybt, og bare lytte ind i musikken. Altså musikken er vores fællesnævner under de danse der. Og den taler jo til det sted i dig, som har brug for at blive hørt, kan man sige. Ikke? Så bare vær i det, og hvis du så har brug for at dele det, så er vi jo ligesom et søsterfællesskab. Vi mødes i cirklen både før og efter dansen. Og så kan man dele den, og så kan man få support af de andre, hvis man har lyst til at dele det. Og det er jo det, der hjælper det også, tror jeg. Det har jeg oplevet, at man må gerne have det svært også der. Altså man må gerne være ligesom man er. Man behøver ikke at komme tilbage til cirklen og sige, wow, det var bare den fedeste tur, hvis det ikke har været den fedeste tur. Nej. Men så er selvfølgelig udfordringen at blive ved med at gøre det. Fordi der er jo noget, der skal kigges på. Og blive ved med at danse. Selvom der kommer noget op, ikke? Ja. Ja. Okay, så det er simpelthen en måde at vende tilbage til sig selv på, eller at være i kroppen på, eller at komme ned i kroppen på. Ja, det er præcis. Og en måde at fjerne alle de der tankemøller, der bliver ved med at komme. Ja. Og fordi det tager minimum en time, nogle gange danser vi 1,5 time. Og jeg laver sådan en rejse med musikken, som er fastlagt, ikke? Ja. Der kan sagtens gå 20 minutter, hvor det bliver ved med at komme bekymringer ind, ikke? Eller dagligdags ting, eller noget man skal huske, når man er færdig med at danse, eller jeg glemte at ringe til farmor. Alle de der ting kan jo komme op, mens man danser. Så det er også en renselsesproces at få ligesom pustet det væk, hver gang det kommer op. Ja. Jamen det kan jo også komme op, selvom man har sex, ikke? Det er også, det er også et sted, hvor man ligesom når man danser skal være nede i kroppen, eller er nede i kroppen og bare nyder. Ja, lige eller meditere, eller hvad end man gør, hvor man gerne vil være i kroppen, i nuet. Jeg synes, du sagde, at lige pludselig var der bare 50 kvinder, der var interesseret ved den post, du lagde ud, ikke? Det tyder også bare på, at det bare er din retning, eller at du er i flow med det. Og det var det rigtige tidspunkt også, ikke? At der var jeg blevet moden, fordi jeg havde flere år selvfølgelig også kigget rundt omkring og tænkt, hvad er der? Jeg var stødt på noget der, jeg ved ikke om du kender de 5 elementer, hvor man kan danse. Gabrielle Roth, hun er sådan en, jeg har ikke kigget dybere ind i det. Hun har uddannet forskellige danseinstruktører til at guide folk på sådan en rejse, hvor musikken også bliver delt op i 5 stadier, som er flydende, eller staccato, eller kaos, eller stilhed, eller sådan noget. Så det, man kan sige, på den måde minder det lidt om, men jeg har ikke et begreb, jeg putter ind over, at nu gør vi det, nu gør vi det, nu gør vi det. Det er ens egen personlige rejse. Men da jeg mødte det, der tænkte jeg, wow, der er nogen, der gør det her fridans. Men ikke lige der, hvor jeg bor. Så hvad gør man? Hvad gør man? Ikke? Men er det også sådan noget med, at man danser sine følelser? Eller hvad? Jamen, man danser det man vil i nuet. Man planlægger det bare ikke. Det, som jeg gjorde sidste gang vi dansede, det var at introducere det her med intentionen. Og personligt synes jeg, det fungerede rigtig godt. At vi sidder i cirklen, og vi deler lige og siger hej til hinanden, og hvem er du? Og der kan komme nogle nye, som vi også gerne vil høre lidt om, hvem de er. Bare sådan kort, så vi lige bliver trygge ved hinanden. Og der bad jeg om, at vi havde en stille stund, hvor vi alle sammen selv gik ind og mærkede efter, hvad har jeg brug for i dag? Det kan være noget helt andet, end det var dagen før, hvor man tænkte, morgen skal jeg til dans. Hvad skal jeg så? Ikke? Så bare slip alt det den planlægning, og så sidde i nuet og mærke efter, hvad har jeg brug for? Og der var
nogen, der havde lyst til at dele deres intention bagefter. Jeg havde lyst til at dele min, det var at blive i mit center. Fordi jeg havde oplevet som underviser før, og igen være meget ude af mig selv, og prøve at sige, hvordan har de andre det? Er der en god stemning i rummet? Er der noget, jeg skal gøre for at løfte noget? Eller... Så der var min intention bare at blive i det, og det var fantastisk, fordi hver gang, at der var en tanke eller noget, jeg skal lige se, nu er der nogen, der siger sådan, eller jeg har slet ikke mærket hende derovre, kan jeg vide, hun har det godt nok, og sådan noget. Tilbage igen. Okay, bare center. Og efter de første, jeg har fornemmet det, at det var virkelig en udfordring de første 20 minutter. Til sidst så var det bare naturligt, og så var det bare direkte en kontakt op fra ned, ikke? Altså bare være der og danse det. Og så kom der den der helt lette glædesboblen bagefter, hvor jeg ikke kunne lade være med at grine, fordi det bare var så rart at være i det der nu. Ja. Ja. Og det et eller andet sted, så er det jo måske nok også det, der er kraften. Altså det der med at kunne være i sit center, ikke? Og, altså, ja. Jo, det tror jeg faktisk, du er fuldstændig ret i. Det er kraften, fordi jeg kan huske, da jeg startede med Kræftkvinden, og bare det at sige ordet, det var meget udfordrende for mig at sige Kræftkvinden. Jeg havde nogle gange svært ved at kalde mig kvinde også, selvom jeg var voksen, fordi der var så meget i mig, som ikke var landet i min kvindelighed endnu. Så det med at bruge det ord var i sig selv en udfordring. Men så var der også, jeg mødte også lidt nogen, der reagerede mod det ord, altså som synes det var for voldsomt, og som havde sådan lidt, hvem tror du er-agtig følelse. Så for mig er det også blevet mere og mere klart, at kraften er ikke bare den der bulleren ud af. Slet ikke. Nej. Det er ligesom du siger, det er bare at stå i sig selv. Og, så man handler ud fra, hvad der er ægte sandhed for mig, og ikke for nogen andre nødvendigvis. Altså. Det er det virkelig. Så det var rigtigt. Ja. Fedt. Ja. Så i princippet kan man godt, når man melder sig på sådan en dansesession, så kan man i princippet godt bare ligge ned på ryggen i første stilling og vugge frem og tilbage i halvanden time. Ja, hvis det er det, man har brug for. Ja. Og alle er inde i deres egen proces, så jeg ved slet ikke, nogen der vil lægge mærke til det. Altså, Nej. Men, det har jeg oplevet, nogen der har delt nærmest en lille undskyldning, at jeg var bare, og der er bare ikke nogen kritik, der er bare ikke noget rigtigt og forkert, så derfor kan man virkelig bare gøre det. Også nogen, der siger, jeg har egentlig bare brug for at være i det rum, hvor der ingen forventninger er, og hvor der ingen planer er, hvor der bare er det nu. Det er bare så meget luksus for mig, siger nogle af dem, ikke? At komme her, end det har været en fredag aften og de andre gange. Kom her, sæt tid af til mig, at jeg bare skal nyde. Jeg skal slippe alt, fordi de fleste også selv har deres egne virksomheder og super travlt med alt muligt, ikke? Ja. Så det er virkelig sådan et frirum at være sig selv. Fedt. Susanne, jeg skal høre dig om nu har jeg hørt dig om det der med, at du selv bruger kraften i dit liv. Den her kraft. Er der noget mere, du har lyst til ellers at fortælle, inden jeg stiller sådan det sidste afsluttende spørgsmål? Noget af det, jeg synes er rigtig, rigtig vigtigt, det er den her dialog med sig selv, ikke? For at finde ud af, hvem er jeg egentlig? Hvad er det egentlig, jeg kan lide? Altså, hvad er det, jeg ønsker, hvad er det, jeg ikke ønsker? Det kan være, det lyder så simpelt, men det kan virkelig være en udfordring, hvis vi er kvinder, som hele tiden mærker efter, hvad den andre har det, og hvad den andre har brug for, at vi måske møder også. Pleaser. Har børn og alt muligt andet, ikke? Sådan, så hele den rejse ind til at mærke, hvem er jeg? Hvad vil jeg? Det der dialogen er vigtigt, og derfor har jeg virkelig været glad for at skrive. Fordi at man også på den måde gemmer det. Eller, man behøver ikke at gemme det, men man kan jo godt gemme sin journal eller sine dagbøger som en fortrolig ven og sige, nu har jeg en dialog med mig selv, og jeg er ikke klar til at dele de her indsigter med nogen endnu, fordi jeg skal bare have et trygt rum, hvor jeg kan finde ud af, hvem jeg er. Så bare virkelig bruge de her dagbøger eller notesbøger så meget som muligt, så hver dag, hver aften måske, inden man går i seng, eller hver morgen for at få klarhed, kunne det også være. Ja. Det synes jeg er rigtig vigtigt.
Og når man så finder ud af, hvad det er, man rigtig godt kan lide, så kommer jo den store udfordring at gøre nogle af de ting. Og tage de små bitte skridt, man kan for at komme hen imod det, man nu står for. Og det behøver ikke at være de her kæmpe kvantespring, og nu skal man så starte en virksomhed, eller et eller andet. Altså det kan bare være en lille ting, som at give sig selv en halv time før op, fordi man bare elsker at meditere, og man får aldrig tid til det normalt, men nu gør man det for sig selv, står tidligere op, eller kører en omvej hjem fra arbejde igennem skoven, fordi man ved, det er vigtigt for en. Ikke fordi der er nogen andre, der siger det, men fordi man kan mærke, det er vigtigt. Ja. Så kontakter man kraften, ikke? Så det er virkelig hver gang man gør nogle af de ting, som man mærker er rigtigt, så er det virkelig kærlighed, selvkærlighed, så føler jeg det. Ja. Og jo mere vi giver os selv den kærlighed at lytte og gøre og handle ud fra vores indre, så løfter det bare hele livsglæden. Ja, og ens selvværd vokser også. Selvværd også. Fordi man lytter til sig selv og giver sig selv værdi, ikke? Jo. Og handler rent faktisk på det, som man kan mærke, man skal eller bliver glad for. Ja, lige præcis. Og der er ikke nogen sammenligning. Der er kun, det eneste, man kan sammenligne, det er, om man har lyttet eller ikke har lyttet. Ikke? Og jo mere man arbejder med det, sådan oplever jeg det. For jeg er slet ikke heller kun i balance. Det er jo hele tiden, hele ens liv er jo en vekselvirkning. Ja. Men det bliver bare nemmere og nemmere at komme tilbage. Lige præcis, men jeg har det nemlig sådan, at det er ikke fordi jeg sådan planlægger efter det, men jeg ved jo godt, at der er forskellige perioder, ikke? Altså nogle gange, så er jeg på toppen, min energi er høj, og nogle gange, så er min energi sådan lidt lavere, og jeg er med i putte-humør og sådan noget. Og hvis jeg så har planlagt et webinar, eller et kursus, eller noget, hvor jeg er i putte-humør, så må jeg jo bare til den her så må jeg jo bare gå ind i putte-energien, og ligesom bliver det bare den energi, der er der, ikke? Jo. Men ja, lige præcis. Det handler om ligesom at komme tilbage til sig selv, uanset hvor det er, man lige er henne. Ja, lige præcis. Og det synes jeg, lige en kort note omkring mit chakraarbejde, fordi det netop har givet mig bevidstheden om, at jeg rummer alle de her forskellige energier. Jeg er ikke kun et legebarn, jeg er ikke kun en sensuel kvinde, jeg er ikke kun en visionær, jeg er ikke kun en, der elsker at have stillhed, jeg er også en, der elsker gang i den, og jeg er også det hele der. Ja. Men en af det man så også finder ud af, når man arbejder med det indre arbejde, det er, at man finder ud af, hvor er det, jeg så mangler at give mig selv lov til nogle ting. Og for mig er det helt klart også, give mig selv lov til stillhed. Give mig selv lov til at processere, eller at høste frugterne af mit arbejde, og fordøje i oplevelserne, og ikke gøre noget. Altså den der, at være passiv, og sådan, alle de der ting. Det er i hvert fald nogle af de ting, jeg skal bevidst arbejde med. Ja, det er også et tillidsarbejde, ikke? Så jo. Udviser man også tillid. Ja, lige præcis. Og kan bedre forstå ens egen vej. Altså, når man giver sig selv tid til at reflektere og lade ting lande i kroppen, altså lade erfaringen lande. Ikke? Det synes jeg, den her tid på året ligger ret godt op til. Ja. At jo mørkere det bliver, ikke? Jo mere man kan give sig selv lov til. Susanne, altså jeg kunne godt tænke mig at høre, hvis nu jeg er sådan en person, der ikke har nemt valgt det der, jeg kan ikke sådan lige komme hen til mig selv og komme i kontakt med min egen, det jeg godt kan lide. Jeg er vant til at tonse derude af, og jeg har altid haft travlt, ikke? Hvordan, altså et konkret råd til, hvordan jeg måske kan kontakte rodchakraet, eller et konkret råd til, hvordan jeg måske et konkret shamanistisk råd, eller et eller andet, hvor har du sådan et? Hvis man er sådan en, der har virkelig meget travlt. Altså det første er jo at sætte tid af til sig selv, fordi det er åbenbart ikke noget, man er særlig god til. Så simpelthen putte den, lave nogle små dates med sig selv på ugen og sige, på onsdag aften, der er det altså min aften, og der skal jeg ikke noget, jeg skal ikke tage telefonen, jeg skal bare, og så finde ud af, hvad man så godt kan lide at gøre, det er jo så det næste skridt. Om det bare er at høre noget lækker musik, eller tage et langt bad, eller hvad man vil, ikke? Så hvis man heller ikke ved, hvad det er, man vil, hvis det er så
stresset ens liv, så synes jeg, altså det var min første indgang, det var at skrive de her morgensider, hvor jeg faktisk ikke engang skrev specifikt til nogen, men bare lod alt komme ud. Altså non-stop. Hver en ting, der bare skulle ud. Og så skrev jeg 3 af 4 sider, tror jeg det var. Det var sådan, fordi man skal virkelig igennem en hel masse crap, ikke? En hel masse bla bla bla, indtil man kan komme ind til at mærke noget. Så det synes jeg, hvis man er virkelig stresset og suser rundt, så man ikke kan høre, hvad man egentlig har brug for, så kunne det være 2 ting. En date og morgensider. En date med sig selv. Ja, så det kan kalenderen. Og så morgensider. Fedt. Men jeg har mange andre gode idéer også. Ja. Det kan vi snakke om en anden dag. Det kan vi snakke om en anden dag. Ja, men Susanne, jeg er super glad for, at du gad at være med her i mit Gudinde-tema. Det har været rigtig dejligt at have dig med. Tak fordi du ville spørge om de spørgsmål, for det er også rigtig vigtigt for mig at kunne reflektere over, hvad det egentlig er, jeg arbejder med.